1. Hej YouTube. Vi har Rasmus med os i dag. Rasmus, så sig dig noget for helvede. Vi snakker over Skype. Og til jer, der spiller FIFA, jeg trækker en hemmelig vinder, hvis I søger mig som ven på FIFA. Rasmus, har du FIFA, eller har du i hele taget en PlayStation? Hvad fuck sker der for dig, Rasmus? Rasmus' nummer kommer nok til at stå i beskrivelsen. Så trækker mig og Rasmus en heldig vinder, der bliver min YouTube medvært sammen med Rasmus. Så han bliver tredje medvært. Tror jeg det. Jeg er ikke sikker. Der er rigtig mange, der vil være med til det. Hvad skal vi ellers tale om? For episoden skal altså være 15 minutter lang. Skal en lille søster skal hun skide igen? Skider hun? Ja. Så er jeg i YouTube. Hvad skal jeg lave? Hvad er det meningen, at man laver noget FIFA, men det er fucking sort. Spørg lige om hun skider. Eller hvad, jeg er fucking afsted. Det vil jeg. Ja, fuck. Så skrive eller. Jeg håber, I har haft et godt nytår. Og en god tuborg. Tuborg, I er meget, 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 meget vigtigt. Husk det. Og sig ikke, I har det fra mig. I am fucking fuck. Skulle hun skide? Nej. Var det lille pølle eller stor pølle? Var det lille pølle på besøg eller store pølle? Det er ellers det, man skal gøre, når man skal have SEX. Ja, man skal kigge på lorten, imens man gør sådan der. Okay, jeg fortæller. I lærte i 2. klasse, eller det gjorde jeg i hvert fald, da jeg kom på skole. Og når vi går i 5. til 6. så skal vi have det som kemiprøve.
Det vil jeg gøre. Ja, prøv at se, jeg kan kraftigt selv bevise det. Gør vi det sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Kan du se denne stop optagelse? Nej, men kan du se, jeg optager? Kan du? Tror jeg, vi gør sådan her. Jepper. Tid til at lege awesome. Du, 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 du. Okay, jeg tager lige min hørebøffer på. Fuck! Er du så tige stille? Fordi det fucking larmer det her. Kan du høre mig? Kan du stadig høre mig? Fuck dig, mand. Ja, hvad? Ja, hvad? Ja, så hold din fucking kæft. Ja, som om. Jeg har trykket på tænd. Jeg trykker sluk. Tænd. Du er så dum, Rasmus. Det her tror jeg godt, du kan høre. Prøv at se her. Det her kan du godt høre. Det er sex med Sofus. Det er sex med Sofus. Det er sex med Sofus. Det er derfor, du siger det, hver gang jeg taler, eller hvad? Hej. Hej. Jeg har taget stikket ud. Jeg kan ikke Skype med. Jeg synes, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke Skype med. Dude, jeg kan ikke Skype mere. Ja, dude. Du var nødt til det. Skal jeg lige blære mig? Hvad? YouTube ville få noget meget interessant at vide. Var hun udskidt? Var det en stor pølle, eller var det en lille pølle? Eller var det bare en pølle? Det bliver en ret lortet dag for dig. Igen. Jeg hader, at vi fucking ikke kan synge noget som helst. Eller, men det må bare ikke være 30 sekunder. Vi begynder om 5 sekunder, så skal vi altså synge en god sang. Kysset med Medina. Nu!
er ikke mig, der synger på YouTube. Miss Chris. Nej, jeg ved, hvad vi skal synge. Jingle bell, jingle on the way. Eller Vester, kom og se mig igen. Vester, kom og se mig igen. Og den må ikke synge mere. Den må kun synge i 30 sekunder. Igen. Jeg hedder YouTube, seriøst, jeg har fået en sang på hovedet. Igen og igen, igen. Kan du godt lide fodbold? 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 Hvad siger du? I love you. Seriøst, du er den eneste af de der gutter, vi har snakket om, at jeg godt kan lide fodbold. Ser det her dumt ud? Så vil jeg ikke. Jeg skal score Sofus. Jeg er fucking 11. Ja, jeg er 11. Ej, jo. Jeg har været 11 i meget lang tid. Jeg fylder 12 om et halvt år. Hvad? Hvad skal vi lave for en YouTube? Vi tager dem med udenfor i morgen, ikke? Og så spiller vi noget bold. Det bliver spændende og spændende. Os to, der taler, så bliver det sgu ikke med. Hvad? Er Slender her? Ej, hvor? Det er den bedste. Jeg har lavet mange, der er meget bedre. Kig min kanal, det er bukser. Så bliver det bare ikke sejr. Bukser. Det bukser. Og meget koster fucking langsigt. Hvad? Kan jeg ikke se, at jeg kan få noget, mand? Igen. Nå, det er også været det i YouTube. Kødligste video ever. Hej YouTube. Vi ses. Har du... Det var Rasmus' ord. Hej.